Mit navn er Per Rasmussen. Jeg er fysioterapeut og coach og mønsterbryder. Har du lyst til at få noget større opmærksomhed på dine værdier, på dine følelser og evnen til at træffe nogle gode beslutninger? Vil du gerne bevæge dig lidt mere og skabe små vedvarende forandringer, komme noget mere ned i din krop og være mere tilpas med dig selv? Og er du overforbruger af noget, som ikke er godt for din fysiske og mentale sundhed? Kunne du tænke dig at frigive og få noget mere god energi til glæde for dig selv og dem, du holder af? Bente, som du skal møde her, arbejder med forandring i sit liv. Hun har fået en øjenåbner, og hun har forberedt sig mentalt på et motiveret og et super spændende arbejde hen imod en forandring, som handler om hende. Bente, hun har et åbent sind, og hun har været klar til at få den anerkendelse, som hun har fortjent, nemlig sin egen. Tankekuren har Bente brugt som sin mentale fartpilot. Den har givet hende 5-10 minutters pause fra hverdagen og bragt hende mere til stede, styrket hendes evne til at træffe nogle gode beslutninger. Som du vil høre her, så vil Bente fortælle om, hvordan hun har fået kontrollen tilbage i sit eget liv. Lyt med og læn dig tilbage. I dag har jeg fået dejligt selskab af en af kursisterne på tankekuren. Velkommen til dig, Bente. Tak, Per. Dejligt, vi kunne mødes hernede ved søen. Ja. Det er jeg glad for. Ja. Tak. Jeg har tænkt meget på, hvad kunne nu være den mest perfekte ramme, og dengang du så foreslog, jamen det skal da være der, hvor jeg går en tur, og hvor jeg selv nyder at komme. Så var det i hvert fald nemt for mig at sige ja til at være sådan et sted som her, og sidde og snakke om en historie, som er rigtig god, og som er din historie. Hvornår startede du på tankekuren? Det gjorde du i... Ja, da du startede det op i april måned. Ja. Men før det, der havde vi jo haft et forløb, hvor at du i november måned havde afholdt en workshop. Ja. Hvor vi snakkede om, det var tanken på det her tidspunkt, fordi der var gjort nogle erfaringer. Jeg havde nogle erfaringer, havde arbejdet med vægttab, hvor der stadigvæk, eller hvor der var fokus på motionen og også på kostomlægning og så videre, og det der blev inspirationen der på den her workshop, det var jo, hvad sker der i det øjeblik, at vi egentlig flytter fokus væk fra det at omlægge kost, altså det som vi kender til fra slankekurer, og så det at dyrke en masse motion, men arbejder mere med de ting, som hvad kan jeg sige, det som sker indeni. Arbejder med følelser, med selve, arbejder med omsorg ikke mindst. Ja. Det at kunne sige nej og kunne sige fra. Og et af de ord, som jeg kunne tænke mig at tage fat i der, hvor jeg kunne tænke mig at starte med at spørge dig, det er ordet omsorg. Hvad tænker du, når jeg nu siger egenomsorg? Hvad er det, der sådan, hvad sætter det i gang hos dig? Det sætter det i gang, at jeg har nok været den, der har hjulpet andre, og givet omsorg til andre, og hen ad vejen har mistet mig selv, som i hvert fald har ikke haft nok fokus på, at det nok er, det er så det, jeg har fået, at jeg skal passe på mig selv og være god ved mig selv, før jeg kan være noget for andre, før jeg kan sætte noget positivt ud, der kan hjælpe andre og noget. Det er noget af det, jeg har fået med mig. Så du siger, det er jo ikke fordi, du stopper med at gøre noget for nogle andre, men det er mere det, der driver dig? Bestemt ikke, fordi det er en del af mig. Altså, det er det. Ja. Men hvis jeg skal kunne give noget, så skal jeg også have energien til det, og det kræver, at jeg også er der for mig selv. Ja. Jeg hører mange tale om, at det at hvad er det, vi taler om i dag? Nu kommer vi sådan til at tale om vægttab, fordi noget af det, som du har oplevet med det, at være på tankekur, det er jo, at du har tabt dig. Men samtidig så siger du slet ikke har fokus på det. Nej. Altså, hvad betyder det? Det forstår altså, hvordan du har ikke haft fokus på det. Det er nogle andre ting, der har fyldt, eller hvad? Jeg satte mig et mål ret tidligt, det var inde i februar måned, hvor jeg sagde, at jeg havde et ønske om at tabe mig bestemt antal kilo, og på et bestemt tidspunkt, og det var af helbredsmæssige årsager, og det, der var motiveret, det var omkring helbredet. Og så blev det, jeg vil ikke sige, at det blev lagt hen i skuffen, men det blev bare nogle andre emner omkring omsorg og ærlighed over for mig selv,
Ærlighed, hvad mener du med det? Altså har du gået løjet for dig selv der? Ja, nej, jeg vil ikke kalde det lyve, jeg vil kalde det at gemme det væk. Okay. Det kunne være noget omkring, hvad går du egentlig og spiser? Okay. Hvad er det egentlig, du spiser? Altså blive præcis omkring det? Ja, eller okay. Hvad med at lægge skjul på, at være ærlig over for dig selv, få det hele frem. Ja. Så hvordan har du gjort det? Har du skrevet det ned, eller hvordan har du kunne... Ja, jeg blandt andet begyndt at skrive dagbog, som så blev til tankebogen, og den bruger jeg meget i perioder. Både alt bliver skrevet ned, både positivt og negativt, og godt og ondt, og jamen, det kan være huskesiden, det kan være en tanke, der lige kommer ind, noget musik, der lige rammer mig, eller giver mig en følelse, eller et eller andet. Okay. Så hvordan kan du bruge det, når du har skrevet det ned? Hvad giver det dig? Jeg bruger det til at kigge tilbage på, eller tage hvad bruger jeg det til? Altså til at holde fast i det. Hele tiden vende tilbage til, okay, det var sådan, det var, og nu er jeg kommet dertil. Se de små forandringer. Men hvad har der så sket? Altså, hvordan har det været? Jamen, du har været på slankekurer, ikke? Jo, det har jeg. Ja. Du har måske været på mange slankekurer. Jamen, det vil sige, det er at som siger, jeg har ikke haft fokus på min kost, og det er faktisk det, der har gjort, at jeg tabte mig, tror jeg. At fokus er kommet andre steder hen. Ja. Bente, jeg kunne godt tænke mig lige at vende tilbage. Du snakkede om det her med at sætte sig mål. Jeg kan nemlig godt huske det egentlig første gang, vi talte sammen. Ja. Der skete der noget med dig, fordi jeg tror, jeg sagde til dig, Bente, du bliver nødt til at sætte dig et mål. Du bliver nødt til at vide, jamen i hvilken retning skal jeg? Skal jeg gå til højre, eller skal jeg gå til venstre? Hvad er det, jeg gerne vil have? Og blive fuldstændig præcis omkring det. Og hvis jeg husker rigtigt, jeg tror, de første gange, hvor vi snakker om det her med at sætte sig et mål, der bliver du sådan meget... Jamen, hvad så? Fordi hvad så? Så vil det sige, at jeg skulle udelukke alle mulige andre muligheder? Eller, altså, hvad var det for nogle tanker, du gjorde? Fordi det endte jo faktisk med, at du fik sat dig et mål. Hvordan var det nu, vi gjorde det? Jeg tror... Kan du huske, hvad det hed? Jeg vejer... Hvor meget? 100 kilo? Ja. Den 1. marts 2014. Hvordan var det at sætte sig sådan et mål? Har du prøvet det før på det tidspunkt? Altså gøre noget, nej, ikke så præcist. Nej, også fordi jeg havde haft den der tanke det sidste stykke tid op til, at hvis jeg sagde det højt, så forpligtede jeg mig til, at det skulle være sådan. Ja. Og jeg havde bare gået forkert, eller ikke nået, eller det var gået i vasken så mange gange, så det turde jeg egentlig ikke godt, siger mig. Men da jeg fik det gjort her, så tænkte jeg, yes, nu er der ro. Og så blev det egentlig lagt hen. Det har så været op siden. Bevægelse, det er kommet til at betyde meget mere for dig, Bente. Ja. Prøv at fortælle noget mere om det. I starten af forløbet, der var det sofaen, der trak, og det er jo meget anderledes nu. Går jeg ture og går til vandgymnastik, og det er sådan det niveau, jeg har nu. Jeg bruger min skridttæller til at måle, hvor mange skridt jeg går, og øge dem hele tiden. Men blandt andet hernede ved Store Øksø har jeg gået en del. Ja. Her hvor vi befinder os nu. Ja. Giver bevægelse dig mere energi, end det gør at ligge på sofaen? Det gør det. Det gør det. Så selvom du bruger energi, så får du mere tilbage? Det gør jeg. Så det regnskab, det går i plus? Ja, det gør det. Ja. Det giver mig energi og overskud til at komme videre. Putte noget mere på. Ja. Og også på motionsdelen eller på bevægelsesdelen. Er det vigtigt for dig at putte lidt mere på? Ja, fordi jeg kan mærke, at det kommer helt automatisk, at nu skal der noget mere på. Men det er vigtigt for mig, at jeg skal være glad, når jeg gør det. Så det skal være dejligt. Ja, det skal det. Så det er ikke så meget for at komme i bedre form, for at få en større kondition. Det er ikke det, der er dit fokus. Ligesom vi snakker om det før, at det ikke er vægten, der er fokus. Så det skal være noget, du holder af at gøre. Ja.
Jeg tænker på, nu er det bevægelse, vi snakker. Har du lyst til, at vi går en tur? Jeg kunne godt tænke mig at gå turen sammen med dig rundt omkring søen her. Skal vi gøre det? Det kan vi godt. Ja, det er fint. Det er jo noget fantastisk natur hernede omkring Store Øksø. Du kan garanteret sagtens forstå, at det giver lyst til bevægelse, når vi har nogle omgivelser, som er så fantastiske, som de er her. Bente, vi har lige sat os ned igen her ved den her fantastiske sø, og når jeg kigger mig omkring, så kan jeg jo se, at der er løber, både store og små, og i det hele taget så er det nogle omgivelser, som inviterer til at bevæge sig. Bevægelse for dig, det kommer til at betyde mere, du nyder mere at gøre det, er det ikke rigtigt? Jo, altså glæden ved motionen, det giver mig virkelig meget. Ja. Det er egentlig ikke, hvor meget jeg bevæger mig. Det er mere det, jeg kommer afsted og får det gjort. Ja. Og nyde naturen og nyde det, der er. Men det giver mig også efterhånden, som jeg bevæger mig mere og mere, en tro på, og et ønske om, at jeg nok skal, jeg vil gerne op og eksempelvis løbe 5 km. Ja. Det skal nok komme. Det er slet ikke. Og jeg tænker også, når du siger det her, så tænker jeg både som fysioterapeut, men også som coach, fordi der er jo en motiverende del i det her, selvfølgelig i forhold til at finde ud af, hvordan er det, jeg kommer i gang med at træne min motivationsmuskel, ikke også? Altså, hvad er det, der giver mig lyst til at komme afsted igen og igen, og egentlig komme afsted af de rigtige årsager. Alene fordi, at det er dejligt at bevæge sig. Ja. Samtidig så tænker jeg, at vi i forhold til, at vi kan jo godt, når vi begynder at bevæge os mere, være i risiko for at udvikle skader, altså akillessener omkring vores knæ og vores hofte osv. Så derfor er det selvfølgelig vigtigt, at du også mærker efter, altså at jeg er motiveret for at bevæge mig mere er en ting, og at jeg så samtidig har en opmærksomhed på, at jeg gør det. Jeg plejer at bruge den der 10% regel, også, altså det stille og roligt ligger mere og mere i, og egentlig kan holde regnskab med, og kan se, at der er en fremgang i min bevægelse, og i omfanget af min bevægelse, både mål i forhold til tid, jeg bruger på det, og måske også tempo, hvormed at jeg gør det. Så det er vigtigt for mig, at jeg har haft nogle skader i knæ og i hofte, og det er vigtigt for mig, at jeg går dertil, hvor jeg går stadigvæk er sjovt og behageligt, og det ikke går ondt. Og jeg går ikke længere. Jeg skal erkende, at dertil er ikke længere. Så går det galt. Du har nu hørt Bente fortælle om sine oplevelser med at være på tankekur. Kunne det være noget for dig? Hvis du har lyst til at prøve det af, lyst til at prøve en uge gratis og se om det er noget, som vil passe dig godt, så skal du klikke ind på www.fysiocoach.dk og tilmelde dig. Tak for nu.